Alle sammen, her er det Danish Gamerpie, og jeg vil spille lidt Minecraft. Jeg vil lave en let's play. Og han hedder bare Jeppe. Hvad? Shit! Nej. Det er fint. Overlevelse. Jeg har fundet mega. Jeg vil prøve en seed, som hedder Minecraft. Jeg kan lige prøve den. Ja, brunskist. Ja, det gider jeg faktisk ikke. Lad os begynde. Jeg spiser bare lidt slik. Undskyld alle sammen, hvis I ikke kunne se noget på et tidspunkt der. Og mig, der var lidt stupid. Hello. Piece of shit. Get mad. Get mad, get mad, get mad, get mad, get mad. Jeg dør. Hvor dårligt. Seriøst. Ja, kan I se? Ulve er blevet overpowered. Det var man bare ikke kunne nakke. Og så hvis jeg lægger lidt. Ulve der er på kur i en jungle. Lala. Meget funny shit. Og det er en Matador mix. Lækker Matador mix. Ja, lad os tage noget jungletræ. Det jeg skal bruge, så vi kan fange cocoa beans. Jeg er lækker, mand. Det var helt sindssygt. Ja, okay. Jeg kommer nok. Hvad lige der sker for det der? Det var pæk irriterende. Nej, nu kan det ikke. Og nu lægger jeg bare. Jeg skal ud herfra. Jeg er ikke den bedste computer. Men med fingre. Men jeg ved ikke hvor mange episoder der kommer, men der kommer i hvert fald nogle stykker af den her. Ja, den bliver ikke så lang. Altså episoden kommer omkring til de 15 minutter højst. Så lidt fint op. Lad os tage noget fucking. Nej. Ja, okay. Ja.
Ned og drukne, ned og drukne. Og det er man klar. Ostemad. Et witch house. Ja, okay. Hvis jeg allerede kommer af witch house. Jeg har ikke set nogen witches i nogen hus endnu. Men witch houses, altså heksehuse, de ligger i en sump. Jeg kan ikke huske, hvad der ligger deroppe. Lad os se. Squish. Hvad er den der? Hvad? Er jo... Det mener den bare ikke. Hvad? Det er det eneste, der ligger i et witch house. Ej, hvor næste. Det er ikke noget sjældent og sådan noget. Gearet. Nogle elixier, som heksen er lavet, eller sådan noget. Det kunne være meget fedt. Det er ikke så sjældent slimes, men de er ikke så sjældent. Nu kan du finde slimes i en stump. Jo. Jeg tror faktisk, jeg bare bor her i sump. Om natten. Hvad fanden? Skal I se, hvordan jeg bygger hus, når jeg bor i sump? Ej, så lad os bygge det herovre, det er så meget for det. Det er ikke, jo, det er derovre. Nu skal vi lige se bøvser. Nå. Then you run on the first time you wanna think, baby. Ej, jeg er mongol, ja. Jeg er mongol. Kørefarm, mand. Kofarm. Kørefarm. Mongol Jeppe er på banen. Han ligger sådan i slutspurten. Thomas Munk kommer over og hælder ham. Ja, flot Jeppe. I am noob. Når jeg spiller på server. Husk at skrive, så skal vi se om vi kan finde noget. Når jeg skal spille med mine subscribers. Det vil jeg gerne, meget gerne. Jeg vil gerne spille med hvad? At der var tro. For en time siden var For en time siden var der 2 timer på, og nu er der kun hvad? Jeg har sådan en meget kedeligt hus, det her. Læk! Ja, okay. Fucking læk, man!
Ja, det var alt for den her episode. Ses. Lad os lige gå og sige farvel til køerne. Det er bare lige et stort trin. Dum, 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 dum. Nå. Well, husk at subscribe, og jeg vil spille med mig. Ja, ses.